Og velkommen, jeg hedder Elias. Og jeg hedder Julius. Og i dag vil vi spise en chili sauce, der står very hot på. Så vi gætter på, at den er lidt stærk. Vi starter med sådan en lille skefuld her. Meget mini skefuld. Ja, og vi har også lidt. Man må godt splitte noget. Jeg tror bare, vi vil gå i gang. 3, 2, 1, nu. Bare lige se, hvordan han reagerer på det. Jeg vil se på, om det er lidt stærkt, så men jeg bliver nok nødt til at gøre det. Jeg bliver nok nødt til at springe ud. Kom. Jeg kan lige sige, der er tomat, den der, jeg hader tomat. Vi slutter den. Det er stærkt. Det er meget. Jeg tror, den har habanero. Der er den her. Jeg skal lige prøve noget. Fuck. Det er stærkt. Det er stærkt. Så tog lidt for meget på. Ja. Og det var alt, hvad vi havde for i dag. En lille video. Nu har jeg gerne givet en like.